Velkommen her til Snagsdommerne. Vi er herude i DR-byen, hvor nej, vi... Nej, det kan du ikke sige. Du kan ikke sige herude. Nej, man kan ikke sige herude. Man vil ikke sige altså herude, fordi vi er jo inde. Men du kan ikke sige, at vi er ude i DR. Hvis nu du bor i Kastrup, så er du altså ikke ude i DR-byen, så er du henne i DR-byen. Jamen, ja. Vi er inde i DR-byen. Vi er i DR-byen. Vi er ikke ude, vi er inde. Vi, det er jo altså, så, vi er... Så skulle du sige... Ja, indendør, det er klart, men man vil jo heller ikke... Det sekund, man siger herude, så forholder... Eller nu må I rette mig, hvis det er... Det er jo ordene, tanken i ordene, der gør, at vi kan kommunikere. Selvfølgelig, men det er jo det der er det vigtige. Ja, men det er jo lige meget... Vi er her. Vi er her i det her. Så lyder det som om, at du snakker om livet som sådan, at være i livet. Vi er her. Vi blev beskilt ud for at være et ganske lille sprogområde, der ikke havde råd til at have en balletsamen engang. Men det er da mærkeligt, at selvom vi er et lille, såkaldt lille sprogområde, ja, så er det mærkeligt, at vi i Stockholm er i stand til at banke svenskerne 1-0 i en afgørende kamp, som er så afgørende for Sverige, at de overhovedet ikke kommer med til VM næste gang. Og den blev ikke vist på DR. Vel? Nej, men så her lige på falderæbet, så vil jeg godt summere op. Hvilken sig mig lige engang, hvad i alverden foregår der her? Vi sidder bare og snakker. I vores stole, i smagstøj, ja, fuldstændig. Skal du forestille at være mig? Ikke nødvendigvis. Ved du hvad, du ligner mig overhovedet ikke. Nej, jeg skal ikke forestille, jeg tror bare, jeg er bare blevet... Altså, kan I bare se at komme ud herfra? Det er slet ikke meningen, at det her er stu. Og pas på hunden! Jeg sagde det, var en dårlig idé. Kan I se ud efter dig, Gustav? Så for dig, kom. Du skal lige hen på lærret igen. Helt ude!